Velkommen i Sephora. Hvis ikke du kendte Sephora før, så håber jeg, at du kommer til det nu. For i 24 afsnit, der skal jeg lære dig alle mulige tips og tricks til alle mulige helt fantastiske ting. Jeg er julehumør, og jeg håber også, du bliver det. Det her med at købe makeup, det kan nogle gange være et ret stort forvirrende marked for folk. Det der med, at der er blushes mig her, og lipglosses mig der, og eyeshadows mig der. Men det her, det ligner måske lidt et Vogue-magasin, et stort tykt blad. Det er det ikke. Det hedder frontcover og faktisk en makeup-palette med nogle tips og tricks til, hvordan du kan lave nogle forskellige øjenskygger. De her frontcover-books, eller hvad man skal kalde dem, de fås med forskellige ting. Jeg har valgt den, der har med nogle lækre øjne at gøre. Og så har jeg min smukke model her, som jeg lige vil vise et par tricks på. Det, der er super smart ved pakken her, det er, at du får lidt af det hele. Du får nogle lyse øjenskygger og en liner. Du får også nogle blyanter og en blyantspidser. Så får du nogle lidt mere shimmer effekter, og herop får du også nogle lidt mørkere effekter til nogle lidt mørkere øjne. Jeg bruger den her champagnefarvede øjenskygge hele vejen op under Sophies øjenbryn. Så lægger jeg den hele vejen ned på øjenlåget og godt ind i øjenkrogen her. Bagefter så vælger jeg en lidt mere fluffy pensel, og det gør jeg, fordi nu vil jeg gerne blende en lidt mørkere skygge. Og den lægger jeg fra yderglobelinjen og så ind her, hvor øjet har en naturligt bøj. Løfter en lille bitte smule med fingeren heroppe, og så arbejder jeg mig ind her. Jeg bruger simpelthen små cirkelbevægelser med børsten. Jeg nu bruger sådan en pensel her, som er lidt mere fast i det, og så bruger jeg den mørke farve igen. Nu lægger jeg den på lige i det yderste her af trekanten, så er farven meget mere intens. Det er bare for at hjælpe øjet til lige at åbne sig lidt. Og så lægger jeg faktisk også lige på her nede. Nu vil jeg rigtig gerne bruge en eyeliner på Sophie, og derfor så er der simpelthen en smart ting her i æsken. Der er en eyeliner, som er gennemsigtig. Og så kan du simpelthen bruge den i den skygge, du gerne vil. Så det er et ret smart produkt, man får med i pakken her. Og nu vil jeg lige vise mig, hvordan man bruger den med den mørke farve på Sophie, for lige at finish øjnene her. Her kan I se, at jeg starter lige midt på øjet her ved Sophie, og så arbejder jeg mig langsomt ud. Fordi den er så spids og fin, så kan jeg simpelthen komme ud og lave en super flot afslutning herude. Så er der et rigtig godt trick, det er lige at kigge til siderne, og så komme helt ind i øjenkrogen. Så nu friskede jeg lige Sophies kinder op her med en blush, og så brugte jeg Smukke Lash fra Makeup Forever. Sophie havde taget mascara på, da hun kom i dag, og der er heller ikke nogen mascara med i kittet. Så det er sådan to trick, jeg lige vil sige, man godt kan friske op med. Men jeg har altså valgt at lave det lidt mere neutrale look her, som er i kittet på Sophie med en flot eyeliner, som gør det lidt mere katteagtigt. Men du kan bare kaste dig ud i at kombinere på kryds og tværs. Der er masser af muligheder. Det er en rigtig god gaveidé til en pige, som er helt lost i sin makeupkasse og skal have lidt hjælp, for der er nemlig guides indeni. Tusind tak, Sophie. Mange tak. Vi ses i morgen. Ja.